Solen skinnede lul ved ankomst til hovedstadens IT-universitet. Men indenfor hersker der mere mørke kræfter med emner som hacking af ens egne sociale medier, da kronprinsesse Mary åbnede forskningsdøgn i København. Et emne, som kronprinsessen tog alvorligt. Det er meget vigtigt, at vi kan beskytte vores personlige oplysninger og hemmeligheder. Og så er det sat gang i, at jeg bliver nødt til at gå hjem og kigge på min egen password og indstillinger, fordi det er lidt for nemt. Men det er meget vigtigt, at en dag som forskningsdøgn sætter en hyldest til forskning, men også til innovation og til, hvor vigtigt det er, at vi har det til at løse samfundets udfordringer. Tusind tak. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.